Jeg hedder Anton, og jeg er 35 år, og jeg har spillet undervandsrugby i 6 år nu. Undervandsrugby det foregår i den dybe ende af en svømmehal, hvor der på bunden står en ko i hver ende, og i den ko der skal der have en bold ned, en bold som er fyldt med en saltvandsblanding, så den synker til bunds. Der er 6 mand på hvert hold, og det er rimelig simpelt. De skal have ført bolden ned i modstanderens mål. Undervandsrugby er en temmelig voldelig sport. Som sagt, så må man må holde fast i hinanden, og man må brydes, kan man sige, om at få fat i bolden. Og da det foregår under vandet, og ens udsyn er begrænset af en lille dykkermaske, så kan der være ret intensivt, når 2, 3, 4 voksne mænd, de ligger i en tæt infight. De fleste, når de prøver det første gang, de kommer rimelig hurtigt til at gispe efter vejret. Undervandsrugby er en sport, som blev opfundet af nogle tyskere, men det regelsæt, man spiller efter i dag, det internationale regelsæt, det er faktisk nogle danskere, der har udviklet det. Den bliver ikke spillet i særlig mange lande rundt omkring i verden, så det er en rigtig niche-sport. Der har der været VM i Danmark, ved jeg, for 4 år siden. Reglerne i undervandsrugby er sådan set temmelig simple. Du må næsten det hele. Man må takle hinanden og holde fast i hinanden. Man må ikke slå hinanden, og man må ikke tage fat i hinandens udstyr. Men bortset fra det, så må du gøre alt, hvad der står i din magt for at stoppe den modstander, der har bolden. Lige så snart han slipper bolden, og du selv slipper bolden, så er man sådan set fredløs. Så må man overhovedet ikke røre personen. Jeg har aldrig kommet til skade sådan rigtigt ved at spille undervandsrugby. Vi har en i klubben, som desværre gik hen og mistede hørelsen på det ene øre, til han fik et slag og dermed sprængte tromlen. Jeg har flækket hagen, så lidt til skade er jeg jo kommet. Måtte på Bispebjerg have 2 sting, og der er der også andre, der kan flække et øjenbryn, men det er ikke sådan, man ligefrem brækker lemmer eller. Jeg spiller undervandsrugby, fordi det er på mange måder den ultimative sport, jeg nogensinde har prøvet. Den kombinerer en masse aspekter, som jeg godt kan lide ved at dyrke sport. Det er en holddisciplin. Der er noget taktisk forståelse ved at spille bolden op ad banen sammen med sine holdkammerater. Så er den aggressiv. Du bruger din krop ekstremt meget. Og så har den en dimension, som ingen andre sportsgren har, netop ved at det foregår under vandet, så den er jo faktisk 3D. Altså du kan jo takle hinanden, ikke bare forfra og bagfra, men også oppefra og nedenunder. Og du spiller i den her dimension, som er sådan 360 grader hele vejen rundt. Og det er super fedt. Det er det hele værd.